Molisme, det er hvad vi kalder vores religion. Og mollier, det er dem, der er tilhængere af vores religion. Men hvor kom verden egentlig fra? Den almægtige beordrede sine håndlanger, at de skulle bringe den hellige ild ned til verden. Verden dengang var bare en rund kugle uden indhold. Den hellige ild skulle skabe alt, hvad vi kan se. Hvornår opstod vores religion? Molisme opstod dengang jorden blev skabt, og der er senere fundet beviser for, at den er sand, som for eksempel Greflikards opdagelse i Molanders dagbog. Men hvad er historien bag molismen? Molander, den almægtige, ønskede kærlighed og fred med andre mennesker. Han sendte den hellige ild ned for at skabe det for ham. Den hellige ild skabte planter, træer, hav, dyr osv. Mennesket er udviklet fra dyr. Først var der en lille fisk. Så blev den en større og større, indtil den fløj op fra vandet og var en fugl. Den blev også større og større, indtil den var så tung, at den ikke kunne løfte sig selv mere på vingerne. Det blev til et æsel på jorden, og derfor er det blevet meget mere og mere stående til et menneske. Hvorfor er mennesket til? Det er til for at observere den almægtige skabelse og udvikling af jorden. Men hvad sker der egentlig, når vi dør? Når vi dør, er det fordi bjerget flyder over med synd. Så hvis vi ikke synder meget, lever vi længere. Når man dør, bliver man bare til en sjæl, der svæver over vandene, hvor man så kan påvirke jordens gang ved at give tanker til mennesket. Hvad sker der med ens liv, hvis man ikke er en del af religion? Man har et kortere liv, og man kan ikke beskue den hellige skaberværk efter døden. Man kommer ind i intetheden, den store port, der er i brættet. Der skal man kæmpe mod Molanders kæledyr, 12-hovedet køds. Og hvis man overvinder den, bliver man til Molanders lig. Men hvis ikke, er man gone forever. Man vinder ved at nå en perle, der gemmer sig bag det hellige æsel. Hvis man dræber den, udsporer den og får lidt ekstra hoved per gang. Derfor har den 12. For hvert hoved er den stærkere end tidligere. Det vigtigste for mollier er at sprede budskabet om Molander, ligesom Greflikard gjorde. Men hvad er meningen med livet? Meningen med livet er at leve et rent og helligt liv til ære for Molander. Vi lever et rent liv ved at forkynde ordet og holde hans budskab, som står skrevet i hans dagbog. Hvordan opnår mennesket det mål? Vi opnår det ved at sprede budskabet og forkynde Molanders dagbog. Hvad skal et menneske gøre for at være rigtig i religion? Man er en rigtig molisme, Man er rigtig i molisme, når man har selvkontrol over sig selv, så man ikke bare synder hele tiden og gør, hvad ikke mollier gør. Man skal læse i dagbogen og snakke med Molander jævnligt. Man er selv ansvarlig for sin udvikling, og selvfølgelig med visdom fra Molander, efter man er blevet en del af religionen. Hvordan bliver man optaget i religion? Man bliver egentlig ikke optaget i religion. Man skal bare tro på Molander og den hellige ild. Og hvad må man egentlig? Noget af det man må, det er at man må gerne have op til 7 kroner, en til hver dag. De skal selvfølgelig have navnet efter udagene. Man må også godt være høj og skæv, men selvfølgelig også højst 2,10. Og så skal man også til et kiropraktor ugentligt. Man må også gerne drikke, men højst 2,5 liter cola om dagen. Noget af det man ikke må. Man må ikke synde, det gør vores liv kortere, og så har vi mindre tid til at forkynde Molanders ord. Og man må ikke gå i seng med tirsdag, når det er mandag. Hvordan forholder troen sig til moderne videnskab? Moderne videnskab er noget pjat. Hvad er syn for stat, familie, kønsroller og seksualitet? Vi synes, at staten har for meget stolthed. De prøver at tage æren fra Molander og give dem selv. De hugger vores penge, som vi ønsker at beholde og give til vores almægtige Molander. Det handler om at føre arven videre. Vi skal have mange børn, og de skal have en opvækst i molisme. Vi har jo op til 7 kvinder per mand, som de har til nydelse. Det viser, at en mand er et bestemmende køn, og kvinder bare skal gøre, hvad der bliver sagt. Homoseksualitet er ikke ok. Bøgeskabel kan ikke være en del af molisme, fordi det ikke er til ære for Molander. Hvad er det mennesket mangler, som vores religion kan give? Mennesket mangler en mening med livet. Det giver Molander til mollier i det, han tydeligt i sin dagbog skriver. Jeg sendte den hellige ild til jorden for at skabe mennesket til at beskue vores mesterværk og ære mig. Jeg er den almægtige.
Hvilke personer synes vi er vigtige? Der er en meget vigtig person, som hedder Grev Christian Fleghardt. Han var ude og udforske verden. Han fandt en kiste langt nede i det dybe hav. I kisten lå en dagbog, som Molander havde skrevet. I den dagbog står der blandt andet noget om, hvad synd er som en lov. I må ikke snyde, når man er udsat for prøver. Og I må kun banke på 4,3 døre om dagen. Det er for eksempel en lov, og derfor mener vi også, at Jehovas vidner er meget forkert. Spilmester Martin er også en utrolig vigtig person for os. Han har vagt ved porten til intethed. Han nåede perlen, men valgte at blive vagt frem for Molanders ligestillet. Han elsker nemlig at se alle de, som fejler mod æslet. Den hellige ild for at have skabt hele jorden på en skam. Og så er der også det hellige æsel for at sørge for, at Mollier bliver til svømme og sjælen. Har I nogle dage, som er vigtige, og hvorfor er det det? Vi tager til Moleneste 3 gange om ugen. Forskellige dage afhængig af ugen. I Danmark har vi mandag, onsdag og torsdag. Til Moleneste er der forkyndelse af Molanders dagbog og fælles tilbedelse til ære for Molander og den hellige ild. I weekenden er det helligdag for Mollier. Vi må ikke gå i skole, og derfor må vi heller ikke have nogen A-dag eller arbejde. Fredag, når man har fri, skal man tage hjem, gå i bad og så tage babyolie. Til ære for Molander. Mændene skal påklæde sig spirehus, og kvinder skal intet iføre sig. De skal gå i bad igen søndag aften, inden de går i seng, for at vise helligdagen er over. De skal vaske den hellige babyolie af sig, og vaske sig rent fra weekendens sønder. Hvilke symboler og symboliske handlinger er centrale i vores tro? Vi har en gylden flamme om håndledet som symbol på den hellige ild. Grev Fleghardt ofrede sig selv for at Molanders dagbog kunne komme frem. Han blev gennemflækket af et spyd. Deraf kommer navnet Fleghardt. Man har en lille glasfigur af Grev Fleghardt med Molanders dagbog i højre hånd og et spyd igennem det ene øre ud af det andet øre. Deraf kommer navnet Ørering.